Med CareTime får du patientsikkerhed, overblik, prioritering og driftoptimering. En sygeplejerske fra afsnit F1 på Bornholms Hospital tjekker, hvilke arbejdsopgaver, der ligger foran i vagten på afsnittets nye CareTime-system. Det er nemt, hurtigt og kan ses fra alle computere i afdelingen. Alle kan følge med i, hvad sker der egentlig under stuegangen. Jeg har faktisk været positiv lige fra starten, fordi det var så enkelt at gå til. At der skal tages blodtryk gang 3. På systemet CareTime kan man på alle computere i afsnittet hele tiden få et grafisk billede over tid og de arbejdsopgaver, der ligger foran med patienterne. Okay. Vi har fået en ny patient inden her. Systemet har også to store skærme tilknyttet, så man kan holde gruppekonference, hvor alle kan se med, hvilket giver et samlet overblik over afsnittets opgaver. Det gør det nemmere at prioritere og fordele arbejdsopgaverne blandt personalet. Samtidig giver systemet et hurtigt overblik over, hvor kritisk eller kompleks behandling er for den enkelte patient. Det gør det langt nemmere at få et overblik over begge grupper. Sygeplejerske Camilla Sørensen har på systemet CareTime set, at det er tid til at måle værdier på patienten Ole. Det kan man meget hurtigt finde ud af, også selvom man lige er mødt ind efter en fridag. Man har været væk i flere dage fra afdelingen. Det er nemmere at danne sig et overblik over, hvad der ligger af patienter, og hvem man skal tage sig af først. Hvem der er mest, kræver mest plejekrævende. Værdierne er nu målt, og med det samme vinges de af i systemet, så alle kan se, at opgaven er løst. Alt efter patienttype bliver en pakke sammensat, f.eks. til apopleksipatienter. Den pakke, der er lagt for patienten under indlæggelsen, bliver fuldt, fordi systemet hele tiden viser, hvilke opgaver, der skal eller allerede er lavet. For afdelingslederen giver det helt sikkert en større patientsikkerhed. De bliver lagt ind som opgaver og en tidsramme for, hvornår de skal udføres. Så det kvalitetssikrer helt klart vores arbejdsopgave og dermed også patientsikkerheden. Der er to grupper på afsnittet, og på CareTime kan man hurtigt danne sig et overblik, om de behøver hjælp i den anden gruppe, hvis der ikke er travlhed i ens egen gruppe. Det giver et godt arbejdsmiljø. Derfor jeg skal fysisk gå ned og spørge dem, om de har brug for noget hjælp, så kan jeg jo ved at se på patienttavlen, se om de har rigeligt at se til. Der er masser af røde tal. Patienttavlen er delt op i farveskala med rød, gul og grøn. Og er den meget rød nede hos de andre, så er det nok, fordi de har brug for hjælp. Afdelingsledelsen vidste godt, at indførelsen af endnu et IT-system kunne skabe uro på afdelingen, men... I starten var det sådan netop, fordi det var et teknisk hjælperedskab, og var det nu noget, hvor vi som ledelse ville gå ind om og for at finde ud af, kunne vi ressourceudnytte, kunne vi bespare osv. Men efterfølgende har de taget det rigtig godt til sig og bruger det nu her i deres dagligdag og kan se en idé i det. Altså opgaver, der bliver lagt fra stuegangsgående sygeplejerske, bliver lagt ind med det samme. Medarbejderen derude hos patienten ude på gulvet vil kunne løse den her opgave meget hurtigere og meget mere effektivt end tidligere. Systemet CareTime udvikles løbende. Og lige nu udbygges systemet til at vise patienttyngde og kompleksitet med patienterne. For at højne prioriteringen og planlægningen af behandlingen af afsnittets patienter. Med CareTime får du patientsikkerhed, overblik, prioritering og driftoptimering.